Vi har fundet på et spil, der hedder Stickage Ball, og det er inspireret af flere forskellige spil, men skulle meget gerne ikke være beskrevet i litteraturen på nuværende tidspunkt, eftersom det er noget, vi har fundet på i vores mærkelige hoveder. Stickage Ball, det har flere forskellige elementer. Stickball er en af dem, og der er vi meget inspireret af intensiteten i for eksempel Las Vegas Police Department. Men også af samarbejdet, mange forskellige mål og bolde med forskellige egenskaber, som vi kender det fra Quidditch. Afleveringerne i rugby, men her er det vigtigt at pointere ikke fysikaliteten, som for eksempel her. Scoringsmæssigt synes vi, at basketball har noget rigtig interessant at byde på, som for eksempel her fra weekendens playoff-kamp. Clippers led by 6 at halftime. Blake Griffin. Oh, posterizing. Not once. And then watch this. Not twice. That is a poster. And then it's Blake Griffin. Not spinning. Come That's on. the one you were talking about. 3 times. Nå, men nok om vores inspirationer fra dette spil. Nu vil vi beskrive spillet ud fra spilhjulet og forklare lidt om, hvad det er for nogle tanker, vi har gjort os, og hvor de her inspirationer har ledt os hen. Starter i midten omkring aktiviteten. Samarbejde er et vigtigt parameter i spillet, lige så vel som at der er en høj intensitet. Vi har diverse temposkift, og der bliver arbejdet meget med bredde og dybde-konceptet. Betingelser. Spillet startes ved, at begge hold starter fra den ende af deres banehalvdel med boldene placeret oppe ved midten. Både bolden til scoring, den ses i midten, den store orange bold, og de to såkaldte stikbolde, mere bløde slagsen, gør ikke helt så ondt at blive ramt af, ses ude i siden. Dem, der har fat i bolden, starter derefter det første angreb. Der må ikke afleveres fremad, kun tilbage. Der er som sagt 2 slags bolde. Der er en bold, man scorer med, den store bold, og så er der de bolde, det der hedder stikboldene, som man kan blive skudt ud med. Når man bliver ramt af stikbolden, skal man automatisk lægge bolden ned, hvis man har den, og løbe tilbage til sin. Bliver man ramt, skal man tilbage til sin base og lægge bolden således. I forhold til banen, så har vi lavet en fin lille optegning af banen her. Vi ser de 3 mål på hver banehalvdel, og det vi kalder basen, det vil sige der man skal tilbage og vende, er symboliseret ved en blå halvcirkel. I forhold til den idrætshal, vi skal arbejde i dag, kan man sige, at banen måske er lige det mindste, og derfor er der en differentieringsmulighed indbygget i spillet. Man kan fx være 4 spillere i stedet for 5. Man kan differentiere på antallet af bolde og forskellige andre ting. Man scorer i basketnettet ved at kaste, eller på den ene eller den anden måde få bolden igennem nettet, som det ses her. Som udgangspunkt er der 5 spillere på hvert hold, og der er 2 hold, men man kan selvfølgelig differentiere i forhold til, som vi nævnte tidligere, banens størrelse og forskellige andre parametre, hvorvidt det er indskoling, udskoling, mellemtrinnet osv. osv. Som udgangspunkt skal der være det samme antal spillere på hvert hold. Har man elever, som er utrolig gode, viser sig utrolig gode til spillet, kan man designere specifikke roller til disse elever. Men det er et holdspil, så man spiller selvfølgelig medspil med sit hold og modspil mod det andet hold. Og i vores version er boldene henholdsvis en basketballs scoring og 2 små bløde bolde som stikbolde. Men det kan man også differentiere til indskoling. Kan det være nogle mindre blødere bolde, kurvene kan sættes ned osv. osv.
Som i al holdsport gælder det om at sikre eleverne, at eleverne indgår i et praksisfællesskab, og det kunne eventuelt også opnås ved at udstikke forskellige roller, som nævnt tidligere. Et eksempel på, hvad disse praksisfællesskaber kunne følge til, var en strategi, som vi ser her. Og der sidder